Vi er taget på tur igen, fordi det havde vi brug for, og vi kører i Cape Otway National Park på vej ned. Nu er Annie ved at køre G. Den er sindssygt, vi trækker nogle G. Og så... Hold da kæft, det er lige før det er op mere end 180 grader her. Det var den faktisk. Så må vi så se det gør man ting. Sådan, der var den fedt. Nede med Great Ocean Road, Cape Otway National Park. Den modsatte side af, hvad vi var på sidst. Vi er på vej ned mod Great Ocean Road og skal overnatte ned i Apollo Bay. Glæder vi os til, at vi har lige aftalt, at vi skal ned og drikke nogle øl. Jeg skal ikke op og træne i morgen, så jeg må godt drikke lidt. Så feder det ikke. Nej. Vi er jo ikke hjemme. Og det sæt, vi lige har spist, federe. Det er der heller ikke nogen, der lagde mærke til. Nej. Chocolate chip mousse cake, det er ikke noget. Godt nok fint. Ja, den er 18-19 grader. Det var jeg over til. Ja, den er faktisk lidt kølig. En fin lille strand. Herovre har vi London Bridge, eller byen, hvor London Bridge ikke er mere. Hullet i midten. Ja, så vi kommer ned i Lockhart Gorge. Det er faktisk ret fint. Vi blev enige om, at vi skulle have haft et lille tæppelad og sådan. Så fjernede nogle mennesker. Så kunne vi da, wow, der kom vandet. Der fik jeg vådtær. Jeg gjorde kom til. Men historien fortæller om 2 unge mennesker, der var de eneste overlevende ved skibsforlis. Skibet af Lockhart. Så blev de skyllet i land her. Vi er blevet enige om, at det ikke er det værste sted, man bliver skyllet i land. Det er ret fint. Hvorfor er det svært at komme op? Nu har de trapper. Det havde de nok ikke dengang. Men de blev da reddet af gift. Et stykke paradis. Det er altså ikke det værste sted at blive skyllet i land. Traumatisk måske efter en skibsulykke, men sådan det er jo. Så er vi kommet i regnskov. I den grad. Det er faktisk rigtig hyggeligt at være så brænder. Ja, de har store 4 ben hernede. Ja. Au. Hold da. Ja, man skal bare vende sig til lokale flora og faunaen, så man ikke bange for dem mere. Vi bor også i have med verdens 4 giftigste slange. Ingen problem. Så man skulle tro, hvis man startede sådan der, så havde man ikke rigtig nogen chance for at blive særlig høj, vel? Boomerang 3. Men det er faktisk meget godt gået. Det er nok alligevel sådan i niveauet 100 meter. Det er en dårlig start, men godt fuldendt. De er kommet op i 25 meters højde, synes jeg, de skrev. Op mellem træerne. Treetop walk. Det er faktisk lidt ulækkert for at gå her. Ret langt ned. Det er svært ikke at tænke på, når man går og filmer samtidig, vil jeg sige. 20 meter er faktisk pænt meget. Altså, hvis der kun er 20 meter ned her, så må du kalde mig Michael Steiner. Det tror jeg altså ikke på. Det er rigtigt, derhenfra der er kun 20 meter, der står. Er det rigtigt? Er der virkelig nogle mennesker, der springer fra en 10 meter ved? Ja. Man kan rigtig se, hvordan træerne de smider bakken om sommeren, eller om vinteren. Ikke bladene, de bliver på. Et stykke vej derned. Vi gynger faktisk ret meget heroppe. Det er lidt ulækkert. 47 meters højde. Så kan vi stå og kigge ud over det hele. Kan du holde til? Ja, jeg synes bare, det er lidt klamt. Og se, så er det sådan, man går rundt på de her i skoven. Faktisk meget hyggeligt, men den gynger altså helt grotesk meget. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan få lukket min mor op. Det kan du nok helt sikkert ikke.